Hej med dig, jeg hedder Gitte. Det er mig, der står bag bloggen nede i Ovnens Bagenørden. Og hvad man jeg så har taget med til dig i dag i mit lille sommerstudie, det er simpelthen bare en bøtte med græsk yoghurt. Den kan du simpelthen bare bruge til så mange lækre ting. Og sådan et kilo her kan du nogle gange få på tilbud, så koster det ikke så mange penge. Og du kan bruge den faktisk til rigtig mange lækre ting. Du kan jo bruge den til for eksempel klassikeren, det er jo græsk tzatziki med hvidløg i. Der er den jo helt vildt god, fordi den er sådan god fast i konsistensen. Du kan også bruge den bare til en almindelig dressing, du rører op med krydderurter for eksempel. Du kan også bruge den til søde desserter. Så kan du røre den op med lidt vaniljesukker. Men altså brug den der, for eksempel, hvor du vil bruge creme fraiche i stedet for. Men du kan jo også bruge, hvad hedder det, græsk yoghurt i bagværk og i kager. Og faktisk så kan du også bruge dem i pandekager, og du kan simpelthen bruge dem til så mange lækre ting. Så jeg synes, at du skal hoppe ind på nedeovn.dk og så finde en masse lækre opskrifter med græsk yoghurt. Hov, jeg skal lige huske at sige til dig også, at det indeholder faktisk dobbelt så meget protein, som det er i tykmælk Re 38. Så du vil opleve, at det mætter bedre, og det faktisk er sundere samlet set at bruge. Men tak fordi du kiggede med, og god fornøjelse med opskrifterne.